Hver gang der er noget på forældreinteresse. Jeg får 5 beskeder på den skole om ugen. Jeg undrer mig over, hvordan fanden vi aldrig nogensinde kunne måde at gå i skole. Og både komme hjem og i skole. Se hvad. Tak til dem og dem der kommer. Man kan stå og kigge på sig selv, det kan man jo godt i et spejl, men alligevel på siden af det er svært. Ja, men det er ikke så gammelt. Hvor man står helt i og Ja. Skidte jeg sagde det før. Hun gjorde det på bussen. På den halve år. Det er ham, der bare står og kører. Ja. Det er godt. Ja. Ja, det er så. Og den vej. Det er fordi, jeg ved, lige der også min sko her, der er lidt smule. Ja, det er rart. Man kan ikke tage det med folk, ikke? Jo. Ja. Jeg vil købe masser af skuldre. Ja, men det er. Så tager vi. Så tager vi den her i stedet for. Op fra. 64, så bliver jeg Henrik. Ja. Nu vil du kun tale for dig selv, Peter. Ja, det er siger også meget. Det er det der. Okay. Pas mig om det, vi gør. Ja. Ja. Det er dårligt, at disse hus, der er af. Ja, du kan godt se. Gør du sådan lidt op lidt på maven på knæ. Vi skal have den der skulderblade. På maven på knæ. Sådan der. Det starter lidt ondt, den her ud af, det starter med en lille tøjet op deroppe. Så du samler her om skulderen. Der er nemlig fint. Det er godt. Det er det der svane, der også hvor du rutscher armen op, samme skulderblad, det er langt lige nakke. Så er der kørt på